grænseoverskridende kriminalitet, og det synes jeg er forfærdeligt. Det går sådan set lige ind i diskussionen om, hvad gør man med forbryderbander fra Balkan, som søger herop, og som vi jo ved fra politiet desværre tegner sig for en ret stor del af de indbrud, der finder sted. Ja, altså hvis vi svækker vores egne muligheder for at deltage i et forpligtende samarbejde med og disse forbryderes oprindelseslande, er det så virkelig smart af os? Synes jo altså det er noget af det, Morten, som sådan set undrer mig lidt, når jeg nu læser i jeres program, ikke? Fordi I vil meget gerne have grænsebog, men det tvivler jeg på kan lade sig gøre. Og den ordning, I fik lavet, det var jo grænsebommen for dem, der rejste ud af landet, og ikke dem, der rejste ind i landet. Vi har så gerne 20% med, som jo. Men må jeg ikke svare på det her? Men altså, jeg synes, det er et meget relevant spørgsmål. I høj grad, og jeg kan love dig for, at svaret er ikke mindre relevant. Ja, også høre, Morten, så, når det er Fordi så jeg håber relevant. da i den grad, at man har skruet op for radioen derude. Vi er sådan set... Jeg ved ikke, man kan være vidner til et radio